Jeg kan knap nok vipper på, så det gør, hvad jeg selv ligner mig selv. I hvert fald, hey guys, og velkommen til den her video. Så i dag, der er det fredag den 8. april 2022. Og i dag, der vil jeg gerne vlogge lidt for jer. Jeg skal til at lave noget morgenmad, og jeg laver sådan en lækker, sund morgenmad. Så det kan være, at der er nogen, der får lidt inspiration, hvis I er gået lidt bid i, hvad I skal spise til morgenmad. Det her, det smager virkelig godt. Det er sundt, og det er middag. Og jeg har bare det sygeste mærke her. Klip. Noget af det første, jeg i hvert fald lige skal have, det er... Mums. Men det vi skal lave i dag, det er omelet og chiabolle med ost. Så jeg vil egentlig starte med omeletten. Og til den omelet, der skal man bruge æg. Så skal man bruge noget ost. Og jeg har ikke noget mozzarellaost, som jeg normalt bruger. Jeg har kun sådan noget finredet ost. Det er sådan noget parmesan. Det kan man også bruge. De her kyllingetær. Wow, de smager så godt. Jeg bruger det virkelig for meget. Man kan også bruge det til sådan nogle grove pitabrød. Og lave sådan en mini pita ud af det. Der tager jeg også til at som topping. Det smager så godt. Og til sidst skal vi bruge noget spinat. Så det første, vi gør, det er at sætte panden på varme. Og så bruger jeg 2 æg. Og det gør jeg bare, når det kun er til én person. Vaske hænder. Så har vi 2 æg hernede. Og så tager jeg bare lige en gaffel og pisker det. Så sprayer jeg lige noget olivenolie på min pande. Bare sådan, så jeg lige kan flippe den der omelet, når den kommer på. Og så hælder jeg bare det her æg ud over. Så kan I se her, det ligger som sådan en lille pandekage. Så skal jeg have noget ost ud over. Så tager jeg noget af det her habomar-salt, det seriøst det bedste salt. Så skal vi have kylling på. Og til sidst noget spinat. Så kan I se, vi har den her lækre omelet her, og nu skal den faktisk bare vendes. Jeg vil lige se, om den er klar overhovedet. Ej, den kan godt lige have lidt mere, faktisk. Okay, den får lige lidt mere. Imellem så tager vi lige sådan en her chiabolle og får den ristet. By the way, hvis I tager brød ind i køleskabet, så kan det holde meget længere. Det var et trick, jeg lærte af min far. Og så skal den ellers bare ned i risteren. Så har vi sgu en omelet her, og det tog seriøst ingen tid at lave. Så er min omelet klar. Au, albustød. Ej, det gjorde virkelig ondt. En gang besvimede jeg, fordi jeg fik albustød. Altså, så albustød var det. Så har jeg min ristede chiabolle og min lækre omelet her. På min chiabolle, der tager jeg bare lige en lille bitte smule smør. Jeg er faktisk sådan, fordi jeg skal have ost på også, ikke? Og en gang, så kunne jeg klare, hvis der var smør under noget. Sådan har jeg det stadigvæk. Men med ost, der kan jeg faktisk godt, hvis der sådan er et lille bitte lag. Men jeg elsker faktisk smør, men det er kun, hvis jeg skal sådan der spise en bolle ren med smør, eller hvis der kommer pålægchokolade på. Alt andet, der føler jeg bare ikke rigtigt, der skal smør under. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, for jeg føler virkelig ikke, jeg har mødt en, hvor jeg sådan, der har de samme principper. Det er som om, de bare enten så kan man lide smør og bruge det, eller så kan man ikke lide smør. Men jeg har det sådan, at jeg elsker smør. Jeg kan bare ikke lide smør under ting. Så nu er der også et mikroskopisk lag. Og så skal der bare lige nogle skiver på. Det smager altså sygt godt, det her. By the way, jeg er i gang med at se X on the Beach sæson 2. I ved, den sæson, hvor at, ja, Fie Larsen er med. Det er sådan, jeg føler, man kan huske den sæson. Men den er seriøst sygt god. Altså, det er en virkelig god sæson, X on the Beach. Og ja, jeg er totalt reality sucker. Jeg elsker alt reality. Så har vi sgu en lækker og sund morgenmad her. Det smager i hvert fald virkelig godt og mætter virkelig godt. Så den her egentlig bare for at spise, mens jeg lige får set lidt X on the Beach sæson 2. Jeg har lige fået spist, og jeg skal lige så sluge 2 piller. Jeg er jo på isotretinoin-kuren, altså når man har akne. Det har jeg også snakket om i nogle andre videoer, hvis I har lyst til at se det. Jeg får i hvert fald stadigvæk rigtig mange spørgsmål på det, men jeg svarer på stort set det hele i mine videoer, så gå ind og tjek dem ud, hvis det er. Jeg er på min anden runde nu. Jeg har været på dem før, men så kom min akne desværre tilbage. Og hvis I gerne lige vil se sådan en status, eller sådan, jeg har nemlig ikke sådan givet en opdatering. Jeg har været på dem i 2 fulde måneder nu, og jeg er i gang med min 3. måned. Lige i starten, der fik jeg virkelig sådan et stort breakout, men jeg har faktisk ikke fået nye sådan udbrud efter mit breakout i sådan der marts, som var 2. måned. Så nu her start 3. måned, det er der, jeg føler, at det begynder at blive bedre nu. Man kan stadigvæk godt se, at det ligger sådan inde under huden her. Der er en masse sådan ar og pletter fra sådan tidligere udbrud. Og det her, det er den kind, der plejer sådan at være værst. Og der er heller ikke sådan nogen nye udbrud, men man kan stadigvæk godt sådan se, at det ligger sådan inde bagved, og det er det, der sådan skal blive nedbrudt. Jeg har heller aldrig haft særlig meget i min pande, men min pande er virkelig blevet flot, og sådan der er vitterligt ingen sådan udbrud eller noget heroppe. Nå ja, og så har jeg sygt tørre læber. Jeg skal hele tiden have min læbepomade på mig, og jeg er allerede ved at blive tør igen. Pillerne ser sådan her ud. Man skal altid tage dem med et måltid, cirka samme tid på dagen. Og mine bivirkninger, det er
tørre hænder, tørre læber, tør næse. Er du sindssyg, mand? Jeg har endnu ikke haft blodnæse endnu. 7, 9, 13. Men min næse er virkelig tør indvendigt. Så har jeg ledsmerter i ryggen. Det havde jeg også sidst. Så når jeg ligger mig ned, så kan det godt gøre lidt ondt i min ryg. Og så skal jeg lige sådan falde på plads. Eller min ryg skal lige falde på plads. Og så gør det ikke ondt længere. Og så er min hud også bare generelt fucking tør. Altså sådan, jeg kan allerede se, at jeg er sådan helt tør her. Og mine ben, selvom jeg sådan der hele tiden tager body lotion på. But yes. Så det var opdateringen på ISO-kuren. Hvis I tænker, hvordan kan du være så brun lige nu, så er det fordi, at jeg var i normaltid med min veninde Sara. Og så købte jeg den her St. Moritz 1-Hour Fast Tan Lotion. Så i går, der puttede jeg den faktisk bare lige på, og så brugte jeg også lige sådan en handske her til bare lige at smøre det på. Og så har jeg bare lagt det blive. Altså, det har ikke smittet af eller noget. Altså, sådan, det er bare... Det sidder bare, men det giver mig sådan en lille nice glød-agtig, og sådan, så bliver den sådan brunere og brunere. Her så står der 1 hour, 2 hour, 3 hours. That's my secret. Ej, det er første gang, jeg prøvede den, ikke? Men jeg synes faktisk, den virker ret godt. Jeg skal faktisk i fitness, og hvis jeg har set min anden vlog, så tænker jeg sikkert, Lise, går du i fitness hver dag? Ej, det er fordi, jeg har købt sådan et program, og der skal man i fitness mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Og man kan selvfølgelig ikke presse sig selv til det yderste, men så har du pause i weekenden. Og man kan faktisk godt gå i fitness hver dag, men man skal bare ikke træne det samme muskelgruppe dagen efter, fordi der skal man også have rest days. Så jeg skifter egentlig bare mellem med ben, glutes, numse og arme. Og på den måde så skifter jeg hver dag, og så har jeg 3 bendage og 2 armdage. Så kan man faktisk godt gøre det. Jeg kigger væk i 2 sekunder. Jeg har lige sådan der gjort mig klar til at gå, pakket min fitnesstaske. Og så bliver det pludselig sådan der helt mørkt inde på mit værelse, så tænker jeg, hvad sker der? Og så havler det bare. Hvad er det her? Altså solen skinner lige før. Ej, hvor er det sygt i hovedet. Du ser i måden, det sådan vælter ned. Prøv at kigge dernede. Ej, det går helt amok. Okay, min kamera, det gør det mere lyst, men der er vitterligt helt mørkt. What the fuck? Nå, men man skal jo afsted. Sådan er det bare. Man kan bare høre den der... Men altså, jeg vågnede også virkelig mange gange i nat, fordi det bare blæste så meget, at det larmede. Man må sgu bare bide et sure æble og komme afsted. Så tager jeg lige en kasket på, fordi den er lige sådan et, så kommer der ikke regn i ansigtet. Eller havl, for den sags skyld. Så det er lige et lille lifehack. Nå, nu er det væk. Nej, der er stadig lidt. Altså, det var så godt vejr i hele marts, og nu i april er det bare snevejr. Nå, men nu er jeg lige hoppet i noget joggingtøj, og har pakket min fitnesstaske her, og er egentlig bare klar til at hoppe ned på min slede. Så det vil jeg lige gøre. Der var lige en, der sagde, at mit sæt var vildt flot, så nu får I lige at se. God leg workout i dag. Jeg er kommet her fra fitness nu, og nu skinner solen helt vildt, og der er mega blå himmel, så altså, prøv her. Jeg kan ikke helt finde ud af vejret. Det er i hvert fald dejligt flot og lyst nu, så det er dejligt. Ej, mit hår er da meget pænt. Eller hvad? Jeg er i hvert fald lige kommet hjem fra fitness, og om cirka 45 minutter, der skal jeg faktisk hen og have lavet sådan noget brow lamination. Jeg har bare booket en eller anden tid hos en anden herinde i Indre By. Jeg har aldrig været der før, og jeg betaler selv for det. Så det skal jeg lige se, hvordan det fungerer. Jeg mødte nogle piger i går, der kom hen og sagde, at de så mine videoer hver uge. Eller hver mandag. Og det bliver jeg bare vildt glad for. Jeg elsker, når folk lige bare kommer hen, og de ikke sådan der føler, at jeg får fjes på over, at de kommer hen. Altså, der er virkelig også typerne, ikke? Der er sådan dem der, der bare sådan der, ej, jeg følger med, og det er pisse nice. Tusind tak. Og så er der dem, der ikke vil give mig den. Altså sådan, dem der tror, jeg får fjes på, eller føler mig sej. Men det gør jeg altså slet ikke. Jeg er bare fucking glad, og jeg synes bare, det er mega hyggeligt, når jeg kommer hen. Så det er i hvert fald altid hyggeligt med en lille sluder. Hun sagde, at hun følte, hun kendte mig. Og det er jo klart, hvis man sådan følger med hver uge i mit liv. Så jeg tror sgu lige, at jeg smutter en tur ind i brusekabinen, så jeg lige kan få badet overstået. Så kan det også være, at jeg har fået nogenlunde tørt hår, når jeg så skal afsted. See you! Okay guys, så mens jeg lige hopper i bad, så vil jeg lige hoppe ind i videoen her, fordi den her video, den er altså i samarbejde med Naked. Jeg har fået bestilt en masse lækre items hjem, som jeg glæder mig til at prøve og glæder mig til at vise jer. Og som altid har jeg også en rabatkode til jer, hvis der er noget, I bliver inspireret af, eller hvis der er andet, I godt kunne tænke jer hos Naked. Min rabatkode MASSEN15 giver nemlig 15% rabat inde på Nakeds hjemmeside. Der vil være link ned i beskrivelsesboksen, men der vil også være link til alt det tøj, som jeg viser jer her i videoen. Og rabatkoden, den gælder i hele 7 dage efter den her video er kommet op, så den gælder altså hele ugen. Så nu vil jeg prøve tøjet på. Og selvfølgelig vise det til jer. Og jeg glæder mig altså sindssygt meget, fordi der er nogle ting, hvor jeg bare tænker, aah. Så lad os bare komme i første outfit.
Som I kan se her, så har jeg bestilt nogle farvede jeans, og dem glæder mig virkelig meget til at prøve. Jeg har bestilt dem i en større størrelse, end hvad jeg plejer. Jeg har bestilt dem i en 40, og jeg bruger normalt 38, men det er fordi, jeg håber på, at de så bliver lidt baggy i det. Så dem vil jeg lige prøve på. Så det her, det er de første par bukser, og det var godt, at jeg bestilte dem i en større størrelse, fordi de er allerede sådan, altså som I kan se, er de jo ikke mega baggy-agtige. Men altså, de sidder som de skal og sådan noget der, så det kan være, at man lige skal gå en størrelse op i dem her. Men det her er i hvert fald de sådan neongrønne, nærmest grønne. Jeg synes i hvert fald, det er ret sejt, og det kan et eller andet. Det andet par farvede jeans, det er de her sådan mørkeblå, blå jeans, og dem er jeg seriøst så glad for. Altså, wow, de ser sygt nice ud. Inden under de her jeans, der er der alle mulige forskellige farver, så hvis du ikke lige er til de farver, jeg viser, så er der måske også nogle andre farver, du godt kan lide. Men det er alle sammen samme model i hvert fald. Igen, jeg har dem her i en størrelse 40, og det er jeg virkelig glad for, fordi så bliver de sådan lidt mere baggy i det. Og ja, dem synes jeg også bare er sygt nice. Okay, så de næste og sidste af de her farvede jeans, det er de her orange jeans. Ej, så pænt outfit. Altså, overvej lige noget sådan forår-vibe. Og det er seriøst godt, man skal lige tage dem i en større størrelse, fordi altså, de sidder sådan overhovedet ikke oversized på mig. De sidder sådan præcis som de skal, men de er sådan stramme her i taljen. Måske lige gå en størrelse op, det er i hvert fald det, jeg har gjort. Så de er også bare sygt nice. Ej, det her outfit kommer jeg til at gå så meget med. Sådan, de her sådan farvede jeans og så en eller anden hvid top, det synes jeg altid kan gå. Og så nogle fede sneakers. Okay, næste item, jeg har bestilt hjem, det er de her sådan oversized cargo pants. Og dem har jeg så i en størrelse 38, som er det, jeg normalt bruger. Og de passer mig perfekt. De går sådan helt ned til jorden. De er i hvert fald oversized på den der fede måde. Og så har den sådan en lille detalje med sådan en her. Men det ser i hvert fald også sygt nice ud, det her. What? Den her jakke, den er seriøst for sej. Den er i sådan noget falsk læder PU-materiale. Og så er den sådan der blød indvendigt. Og så er den bare sådan oversized. Jeg har den i en størrelse 38, altså medium. Og den er sygt sej, den her. Altså det her outfit, det er faktisk ret nice. Så har vi simpelthen det outfit, som jeg kommer til at have på senere. Det består af den her vildt flotte hvide bandeau. Jeg har faktisk aldrig haft sådan en her, men den er seriøst så flot. Også fordi, at den sidder bare. Der er sådan noget lidt klisteragtigt her. Så sådan, den ryger slet ikke ned eller noget. Og overvej lige sådan, jeg har jo intet på indenunder. Ikke BH eller noget, men ens pad lavet med. Og de sidder bare lige i skabet, altså hvor de skal. Og så er den slet ikke gennemsigtig overhovedet. Den er i sådan noget lidt tykt materiale, så det er vildt fedt. Altså den her, ikke? Den burde alle have. Den er seriøst så nice. Jeg har min størrelse small, og den passer mig helt perfekt. Og så har jeg også bestilt de her vildt seje, mørkeblå, lidt hen til den sorte jeans, men de er mørkeblå. Og så er de sådan store, fordi de har sådan, de er i hvert fald meget sådan wide i det. Og dem har jeg bestilt i en 40. Men det der er sejt ved de her bukser, det er, at man kan seriøst stramme dem ind her i siden. Som I kan se her, har jeg ikke gjort det her. Mine bukser var lidt store heromme bagved, men så strammede jeg dem bare ind i siden her, og så er de seriøst ikke store længere. Så nu sidder de perfekt i taljen, samtidig med, at de er oversized. Ej, men virkelig flot outfit, seriøst. Så har jeg også bestilt de her vildt fede bukser med sådan noget her mønsteragtigt. De er i hvert fald mega rare at have på. Jeg har mine i en størrelse 38, og så sidder de også sådan ret godt bagved. Så det er nogle virkelig flotte bukser, dem her. Også igen passer altid med sådan en hvid top. Det ser sygt nice ud, det her. Og her til sidst har vi altså den her flotte bluse. Jeg har den faktisk i en størrelse 40, men den sidder som den skal. Jeg ved ikke, om de er begyndt at lave deres ting lidt små i størrelsen. Den er bare lidt svær, fordi den er ret gennemsigtig, som I kan se, men den har åben ryg, så man kan ikke rigtig gøre noget agtig, medmindre man gerne vil vise nipples. Fordi jeg plejer aldrig at have BH på, men den var lige lidt for gennemsigtig. Så ja, men det her, det ser faktisk også nogenlunde ud. Det ligner måske lidt en del af toppen. Men den er jeg også sindssygt glad for. Det er faktisk et virkelig flot outfit, det her. Hvis man for eksempel skal være gæst til et eller andet konfirmation, fødselsdag, bryllup, whatever, så er det i hvert fald et ret nice outfit, det her. Så det var simpelthen det tøj, jeg havde bestilt. Jeg håber måske, I fik lidt inspiration. Og så husker jeg, har den her rabatkode til jer, Madsen15, der giver 15% i, ja, hele næste uge. Det hele vil også stå nede i beskrivelsesboksen, og så vil der også være links til de forskellige items, som jeg har vist jer. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe videre med vloggen. Jeg har lige været i bad, stadig lidt vådt hår, men jeg har lige skiftet outfit. De her grå bukser, de er faktisk fra Gina Tricot, og den her, den er fra Naked. Sidste gang, jeg bestilte noget fra dem. Jeg elsker den. Jeg er mega sulten. Det kan være, at jeg lige kan snuppe noget på vejen. Men det er fordi, jeg skal faktisk ud og spise 18.30, så jeg skal heller ikke blive sådan der alt for mæt-agtig. Der, hvor jeg skal have lavet øjenbryn, det ligger heldigvis lige hernede. Så jeg skal faktisk bare lige have pakket min taske, og så skal jeg bare til at ud af døren. Så har jeg fået lavet øjenbryn. Ej, dem er jeg virkelig glad for, at de bliver sådan lige i min form og sådan noget der, så det er vildt rart. Og jeg er simpelthen for sulten, så jeg tænker lige, at jeg vil smutte hen og få mig en sådan en sushi-rulle fra Hayuki. Hayuku sushi. Jeg skal ud og spise med team, men altså, jeg kan ikke. Så en rulle ligger lige i bunden, og det smager også bare godt. Det ligger lige der fremme, så det er lækkert. Mums.
Nu er jeg kommet ind ad døren. Ens øjenbryn, de falmer også lidt, når, de sådan der, når man lige har haft dem i lidt tid og været i bad med dem og sådan noget der. Men nu skal vi lige åbne den her fætter. Se, så er der en sushi-rulle to go, og det her, det er med ebi-reje og agurk og avocado og gulerod. Det smager virkelig godt. Mum. Jeg er faktisk lidt i tidspres, fordi at jeg skal være hen ved restauranten om en time, og jeg har ikke gjort mig klar. Og jeg skal også lige derhen. Det her, det smager altså virkelig godt. Men det er også 45 kroner for det her, så det er københavnerpriser. Look at this. Okay, så klokken den er lidt over 6, og jeg har fået lagt makeup, og jeg har fundet mit outfit, og det hele er godt. Nu tænker du sikkert, hvordan har du lige fået vipper på? Men det er fordi, jeg købte nogle her Dove Lashes nede i Matas. Og dem jeg har på nu, de hedder Date Night. Så pænt. Det ligner jo et nyt sæt mega volume. Det gør virkelig noget for et makeup look. Det ser sådan der sygt flot ud. Er du sindssyg? Ej, hvor nice. Så jeg sådan krøllet lidt mit hår-agtigt. Men jeg skal faktisk tage ud af døren, så jeg skal lige pakke en taske. Men jeg vil lige hurtigt vise det outfit, som jeg er gået med. For det er nemlig også et af dem, som jeg viste tidligere. Nå, men mit outfit i hvert fald, det er den her bandeau fra Naked. Og de her bukser fra Naked, som jeg sådan lige har fået ind her i siden. Det ser bare sygt nice ud, det her outfit. Og så skal jeg faktisk også lige have noget parfume på. Jeg tror, jeg går med min Hugo Boss Alive i dag. Because I'm going to be alive. Inde på Naked laver de også nogle her mavekæder. Så det synes jeg da godt også lige, man kan tage på her. Det ser i hvert fald ret edgy ud. Godt lige lidt løs, for jeg ved, at jeg skal sidde og spise. Så er man sgu klar til a night out. Gud, jeg har lige glemt at sige, at vi skal også i byen efter, så det er derfor, jeg sådan er helt dressed up. Men overvej lige, hvor nice det ser ud. Jeg er i hvert fald mega tilfreds med looket. Vi skal jo først ud og spise på restaurant. Ej, kan man ikke lige klippe den her af? Kan man sgu da godt. Så jeg tænker i hvert fald lige, at jeg så sådan den her over. Fordi hvis nu viben ikke lige er der i at sidde i en bandeau, eller hvis det er lidt koldt derinde. Så, nu skal jeg bare lige pakke min taske og komme ud af døren. Nå, jeg er lige blevet sat af taxaen, og jeg er på vej op til Karls Øl- og Spisehus, hedder det. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal sige reklame her, fordi at jeg holdt jo min fødselsdag. By the way, gå ind og se den vlog, den er sindssyg. Hos dem, alt selv betalt. Hold kæft, det var dyrt. Det var en mega fed fest. Men så har de skrevet til mig og spurgt, om mig og fire veninder ville komme til en middag, sådan på husets regning. Så det er derfor, vi er på vej derhen nu. Så det er nok sådan noget træretters lækkert noget. Ja, som I kan se, så er der byggeri over det hele, så taxaen kunne ikke komme hele vejen op. Så nu er jeg her, og de andre piger burde også være der. Så ja, det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er her, det ligger. Faktisk virkelig hyggeligt sted. Ej, jeg har ikke været her siden min fødselsdag. Nu sidder vi inde på Karls, og det minder mig jo om min fødselsdag. Hvor er det dejligt at være tilbage. Fine her, det er light, som vi får her. Det er med noget ananas, vanilje og vodka. Ej, det lyder godt. Pineapple Delight. Så vi har flotte Mene her. Vi har flotte Katrine. A.K.A. Myrna. Ja, A.K.A. Myrna. Vi har en sød Onni her. Og vi har en sød Helena. Belle. Vi har lige fået sådan en lille starter her, og det var østers med kaviar. Det har jeg aldrig prøvet at spise før, men spændende. Hold da kæft. Men der er der også vand her. Lige nede i nøgenhallen. Har du spist din? Ja, ja. Jeg tror lige en mere så. Nå, du kan godt lide det. Hvad er det? Du sagde, du godt kunne lide det. Hvad med dig, Olli? Er det kastet? Ja, det er godt. Det er en salmalange. Ny drink. Så jeg har fået et eller andet fisk. Mine og Myrna, de har fået sådan noget tartar. Og Helena har fået sådan noget blæksprutte noget. Så kan du lige få lov at smage på lige den her. Ej, den er god. Ja, men jeg venter. Jeg kan bare se, at det bliver taget bedre, jo så. Så har vi fået hovedret her. Lækker. Det er vist noget svinekød, noget dej udover. Helena har lige sagt, det her det er min nye livret. Okay, hvad kaldte du? Sali. Nej, Sali. Ja, bedre. Det du spiser lige nu, det er en mørbarkrud. Nej, nej, prøv at høre, jeg er førstehåndskilden her. Det jeg siger, Bill spørger, hvad er det? Så siger jeg, det er en indbagt mørbrad. Og så kommer jeg til at sige, indbagt mørbrad grøde. Men så siger jeg, uden grøde, mega hurtigt, og så bliver det faldet. Ja, mørbrad inde i en butterdej. Altså, det her brød smager virkelig godt. Alle lover tager bare. Og så er der sådan noget hjemmelavet smør. Okay, så vi får også helt sådan en ny cocktail. Og det her, det er en mojito uden mint. Meget stærk. En mojito uden mint. DJ'en dernede, han var også DJ til min fødselsdag. Så skud! Du
sætter noget godt musik på. Lækker, jeg siger, at den her jordbærfløde, den smager seriøst så godt. Virkelig. Kassen har været nydeligfløde. Der skal en ny body pressure op. Yeah, in the... Ej, hvor godt. I er glade for ananas her. Så nu har vi sat os i en taxa nummer 9. Ups. Vi har sat os i taxaen nu, fordi at vi er på vej til The City. Der var lige lidt bøvl med taxaen. Det var fordi, vi havde bestilt en til kvart over. Så var vi derude 12 over. Ingen gang kvart over. Vi var der lang tid før tid. 3 minutter før tid. Og så var der ikke nogen taxa, så vi ringer til taxaselskabet. Og så er de sådan der, han er kørt, fordi I ikke var der. Og sådan der, vi har bestilt en til kvart over, så det er jo der, man regner med, at han er der. Så fik de lige en sviner i telefonen, og så kom der en 10 minutter efter. Så vi var lidt forsinket, men nu er vi på vej, og klokken den er 10:30. Så skal vi ud og svinge nu. Min DNA-test kommer snart. Jeg glæder mig så meget. Har du set det? Det er live. Vi har taget Angels DNA, og resultatet kommer nu. Jeg starter her. GN Psych. Du spiller fucking smart. Så har vi tosselpigerne. Nej, jeg bruger ikke tosselpigerne. Nej, jeg flyver hjemmefra. Eller her. Det er bare sidder lige i spillertrøjen. Ej, men hey guys. Det er faktisk dagen efter lørdag den 9. april. Men jeg fik lige afsluttet vloggen i går. Jeg var først hjemme, eller jeg var hjemme sådan noget 3:30 og sov først klokken 4. Men jeg har alligevel fået 8 timer søvn, så det er meget godt. Det var sgu mega hyggeligt i går, og det var vildt fedt at være på den der restaurant. Og vi er lidt i byen med mine veninder, som vi så bare alle der lige pludselig. Det var så fedt. Både mine veninder fra Valby og mine veninder fra gymnasiet. Og jeg møder bare sindssygt mange af jer derude, der sådan er sådan, jeg ser dine videoer, og jeg synes bare, det er så nuttet, at I kommer hen og sådan snakker med mig og sådan noget. Det gør mig kun glad. Okay, det eneste, jeg lige kan finde på, det var, fordi vi var på den der restaurant, der hed Karls. Så kan du skrive Karls i kommentarfeltet, så ved jeg, at du har set hele vejen hertil. Og det vil jeg selvfølgelig takke dig for at vide, at hardreacte dine kommentarer. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!